Jeg er tryllekunstner, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle dig, hvad jeg kan tilbyde dig. Jeg har tryllet til rigtig mange forskellige arrangementer i forskellige sammenhænge, så faktisk er det kun din fantasi, der sætter grænser for, hvilket arrangement vi sammen kan gøre mere underholdende. Du er meget velkommen til at kontakte mig for at høre, hvordan vi sammen kan gøre dit arrangement meget mere festligt.